Nå, Jeppe. Hvad vil du så mene, der er galt med den der fejlsætning? Som du er fuld, mand. Som er heroppe. Altså, jeg tænker, at det der S, det skulle fjernes måske. Jamen, jeg vil nu mene, at du skal have en lidt mere akademisk fremstilling af det svar der, før at der vil være noget godt ved det. Hvor ligger den der tekst ind? Ja, tredje det er faktisk fordi, at jeg fik ikke lige forberedt noget, fordi jeg var inde til Find Dory i går. Så ja, I går lige ind på fejlsætning.com. Jeg tænkte på, om vi skulle se en film her i den her time. Jo, det kan jeg godt. Lad os se Shrek Juleedition. Har du Danmark til Brøndby i weekenden? Jamen altså, nu skal du ikke tænke på resultatet, du skal bare tænke på Brøndby. Det er et kongehold, selvom vi tabte 6-0 til OB. Så er vi stadigvæk Superligaens bedste hold, og vi har de bedste spillere hele vejen rundt. I dag der skal vi analysere den grimme ælling af H.C. Andersen, men først så skal jeg lige hurtigt forklare noget. Jeg har altså ikke rettet jeres aflevering nu, fordi jeg har altså 7 andre afleveringer. Hvilke taskerne ned? Nej, stop! Koster 20.000, stop! Ej, det sagde hun bare ikke vel. Nå, men vil I have noget kaffe, eller hvad? Nå, tredje, kan I gøre nogle perspektiveringer? Emilie? Altså, man kan jo egentlig godt sammenligne Julius Caesar lidt med James Bond. Altså, mener du det i den sammenhæng, at James Bond har været optaget i Rom, eller sådan noget? Altså, ja, det var det, jeg mente. Jamen, det er virkelig, virkelig godt set. Altså, der har du virkelig tjekket dine noter rigtig godt. Skal I have noget kaffe, eller hvad? I finder lige alle sammen jeres ting frem. Anna, har du husket mine ting i dag? Ja, selvfølgelig. Jeg har den lige her. Nej, men ser du godt ud i dag, Laura? Tak, Anne. Ej, jeg tager lidt billede af dig. Hvor vil I gerne hen på studietur? Jeg kunne godt tænke mig at komme til Barcelona. Nej, der er fyldt med luder og lommetyve. Dengang jeg var i Barcelona, der så jeg ikke andet. Anne, hvad betyder cachondo? Jo, det betyder sjov eller lystig. Anne, det betyder liderligt. Og ikke i den her sammenhæng. til eksamen nu. Om en uge, så skal du fyre den af, fyr den af, fyr den af. Håber, at du har det